Hej og velkommen til samfundsfagstimen for 9. klasse. I dag vil vi starte med at snakke om værdipolitik. Værdipolitik handler ikke om penge. Det handler om sådan noget som miljøpolitik, retspolitik og udlændingepolitik. Fordelingspolitik. Fordelingspolitik handler om økonomi og velfærd. Fordelingspolitik er sådan set bare, hvordan man fordeler de økonomiske midler, samfundet har til rådighed. For eksempel SU, skat, dagpenge osv. Så vil vi snakke lidt om de her to akser. Så man kan se, her har vi x-aksen. Den viser fordelingspolitik. Den går fra højrefløjen til venstrefløjen. Og vores y-akse, den viser værdipolitik, som også går fra venstrefløjen til højrefløjen. Først vil vi fortælle om Enhedslisten. De ligger højst oppe, eller helt oppe og til venstre. De går ind for høj skat, hvad det nu der hedder, ejet af staten. Og så går de ind for miljøet, og deres indvandrerpolitik er ikke så stram. Altså indvandrere er velkommen i Danmark. Så går vi videre til Socialistisk Folkeparti. De ligger under Enhedslisten. De går ind for meget høj skat, eller høj skat hedder det. Og deres indvandrerpolitik er heller ikke så stram som Enhedslisten. De prioriterer ikke miljøet lige så højt som Enhedslisten. Så se Socialdemokraterne. Socialdemokraterne ligger rigtig tæt på midten, men stadig på den røde side, både i forhold til fordelingspolitik og i forhold til værdipolitik. Deres mening om fordeling af skat er, at dem der tjener mest skal betale mest, og hvis man ikke tjener så meget, skal man ikke betale så meget skat, altså ligesom de andre røde partier. Socialdemokraterne mener, at skatten bør ligge rimelig solidt i midten, og det er også derfor, at de er lidt af et midterparti. Og deres Socialdemokraterne har en miljøpolitik, men de prioriterer den ikke så meget som de andre røde partier. Og deres indvandrerpolitik er ikke så stram, men den er heller ikke lige så den er strammere end de andre røde partiers. Så har vi Alternativet. Alternativet vægter miljø meget højt, og det er derfor, de ligger højt op på værdipolitikskalaen. Faktisk ligger de allerhøjst op, og de går ind for lige skat, hvilket man også kan se, de ligger meget tæt på højre og venstre blok. Her ses så radikale. De er på den blå side. Partiet ligger dog rigtig meget i midten af skalaen, og derfor er det nogle gange lidt et spørgsmålstegn, hvor de egentlig ligger henne. Deres indvandrermiljøpolitik eller deres indvandrerpolitik er ikke særlig stram, og de går ind for, at indvandrere er velkommen i landet. Og egentlig også for miljøet. De går ind for miljøet tæt på lige så meget som Alternativet, men dog ikke lige så meget. Så har vi Dansk Folkeparti. De går ind for en mellemhøj skat. Ikke for høj, men heller ikke for lav. Og deres indvandrerpolitik er meget stram. Og deres miljøpolitik er også meget stram. Men det vil sige, at de ikke prioriterer indvandrere og miljø specielt højt. Så er der Venstre. Venstre minder i bund og grund egentlig rimelig meget om Dansk Folkeparti. Bortset fra, at Venstre de går ind for en lille smule lavere skat, og så er de heller ikke lige så stramme i forhold til indvandrere. De går stadigvæk ikke rigtig ind for miljøet. Så sprøjtekasser og tilladt ifølge Venstre. Så har vi det konservative. De går ind for Gud, konge og fædreland. De går ind for en lav skat, men de går ikke ind for miljøet. Deres indvandrerpolitik er også rigtig stram, men ikke lige så stram som Dansk Folkepartis. Så til sidst, de bedste. Liberal Alliance, de går ind for rigtig lav skat, og lige skat til alle. Deres miljøpolitik er i orden. De prioriterer miljøet, og deres indvandrerpolitik er ikke særlig slem, eller ikke særlig stram. Så i bund og grund er det egentlig et dejligt parti for dig, der har lidt ekstra penge, og for dig, som mener, at samfundet bør være lige for alle.
så vil vi i bund og grund gerne lige sige tak til Anders Markus. og Chloe. Tusind tak for, at I gad at høre efter.